Det her, det er så en af mine livretter. Det er en asparges jordskok. Samme næringsindhold som almindelige runde jordskokker. Den gror på en anden måde. Når du graver den op, så ser det sådan der ud, ikke? Den gror vandret ud i jorden. Og lige her, hvor planten og stænglen og toppen, den står ikke også, ikke? Det her, det er for eksempel toppen. Der er der ingen jordskokker. De gror i sådan en roset ud omkring dig. Og de har det med at sprede sig af pummeren til, ikke også, ikke? Men det kan jo være en fordel mange gange, ikke? Men der skal så lige renses op. Jeg har plantet en linje her. Og der kan man så tydeligt se, at jeg ikke har fået det hele gravet op af de gamle jordskokker. Så der kommer noget nyt her, og de sidder sgu fast langt nede der. Vi prøver lige at gå lidt dybere ned, så ser vi, hvad der kommer der. Ja. Så kommer der sådan en knold, der ikke bliver gravet op i første omgang. Og de har jo, det er jo ikke plantens rødder. Det her, det er plantens rødder. Selve jordskokken, det er ikke nogen rod. Den har, ligesom kartofler, et øje, og alle steder, hvor der er et øje, der kommer der så en ny jordskok. De smager jo simpelthen bare himmelsk. Vi kan lige prøve at gå ind til panden bagefter, og så smide nogle af dem på en pande, ikke? Eller rå. Ikke? De skal ikke have ret meget. De er lynhurtigt færdige, når de kommer op ind i køkkenet. Kom vi så langt i køkkenet, så skal vi lige have dem gjort rene. Skralderen får lige en skralder, så det er jo rimelig nemt det her. Det er næsten ligesom at skrælle en gulerod eller en persillerod. Vi slicer lige nogle stykker ud der. De er dejligt sprøde. Sådan der. Sådan de fine der. De har ligesom æbler, ikke også? De skal ikke ligge ret længe, før de oxiderer. Det kan man så komme en lille smule op ved at give dem en gang citron. Og så skal jeg lige se, på brokker, men de ja, men det var ikke længe. De skal nok køle af der. Lad os lige prøve at se, hvor langt vi er kommet der. Det er slet ikke så ringe det her. Og det betyder faktisk på dansk, at de er rigtig gode.